Men er der noget galt med maden der? Nej. Jeg spiser ikke kød, det derfor. Hvad for noget? Det er bare nu, hvor jorden basically er ved at gå under, så vil det måske... Nu begynder du igen. Der er ikke noget galt lige at snakke om. Den er lever jeg bare i en helt anden verden herude. Jeg forstår virkelig godt, hvorfor du stak af. Og hvorfor vi to aldrig nogensinde ville kunne trives herude. Nu er du endelig hjemme, og nu skal vi fejre bryllup. Og det er noget, vi alle sammen har glædet os rigtig meget til. Hej, Jane. Hej. Det er Catrine. Hvorfor er der ingen af jer, der har fortalt mig, at det er hende, Jan skal giftes med? Er det din gamle forlovelsesring, mor? Den lå bare der i skuffen. Hvor er det vildt, du har skrevet en bog. Det handler om os tosser herude. Hvor fik du modet til at bryde ud og komme videre? Jeg har altid følt mig forkert. Jeg har altid følt mig udstødt. Typisk dig altid at se ned på folk. Det kan godt være, at jeg ikke går i det rigtige tøj. Eller stemmer på et eller andet latterligt alternativ parti. Dyrker sex med mænd og kvinder og dyr og jeg ved ikke hvad. Du skal fandme ikke have ondt af mig. Altså, jeg har heller ikke sex med dyr, Jannik. Du hører, hvad jeg mener. Nej, jeg gør ikke. Det er sygt at sige. Siden du kom hjem, så har der bare været så pissehammerende dårlig stemning. Du har simpelthen valgt at tage vidt på i dag. Det må man jo ikke til et bryllup. Kæft, hvor er det primitivt. Janteloven, den er bare sprøjtet ind i måden, jeg kan have. Jeg er glad for, at jeg har dig til at fortælle mig, hvordan det hele hænger sammen. Har det godt så? Er du okay igen? Giv mig, jeg er klar over, eller hvad? Det er vildt. Stop. Jeg er men når jeg nu savner dig. Hvad hvis jeg aldrig var flyttet? Hvordan du vil kede dig hjælp. Ej, hvor er det længe siden, hvor er jeg hjemme, Laura. Ej, ej, ej. Hvordan kan du så